Altså der. Hvad er der med sådan hår? Hey folks, hvad er der? Last man der. Og i dag, der skal jeg simpelthen spille Amnesia igen. Jeg skal spille... Min stol kniger. Anyway, jeg skal spille en custom server, der hedder Hard Bondage. Som er lavet af en anden YouTuber, Colored Retards. Og der er ikke umiddelbart nogen beskrivelse. Og for at være helt ærlig, så ved jeg ikke rigtig, hvad det her det er for en slags custom story. Om det er sådan en med masser af jumpscares, eller om det er med en ordentlig historie eller noget. Fordi... Jeg så bare en trailer for den inde på YouTube, og så tænkte jeg, hey, det skulle da egentlig være rimelig fed at spille den her, fordi den så rimelig interessant ud. Men jeg fandt aldrig nogensinde ud af, om det var sådan en jumpscare historie, eller sådan en ordentlig en. Hey, det finder vi vel ud af, ikke? Det tager i hvert fald en del tid om at load. Det er helt sikkert. Kom så, load. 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 Sådan der. Jeg tror lige, jeg skruer lidt op floden. In 2008, you have promised me my best honeymoon. Don't be afraid, Alex. This will all be over soon. What the fuck? What? Help me. Okay, fan. Ja, okay, ja. God intro, jo. Jeg kan ikke bevæge mig. Hello. Hey. No. Oh well. Hey, sådan der. Fedt, mand. Altså, hvad sker der her? Sådan en lysting. Er det ikke sådan en fra... Alex, can you hear me? Ja? Please, find me. Okay. I don't know what's going on. Det ved jeg heller ikke. The syringe they used. Okay. It hurts. Please, hurry. Jamen, jeg skulle nok også få det ved. Please, hurry. Og der blev gulvet der. Done, near god shit. Hop. Ved du hvad? Så er vi bare i gang her. What? Hey, can you hear me? Yeah? Listen, I'm stuck in this house too. I'll help you flee using the security speakers throughout the whole building. And your wife? She seems like she's still alive, but she may not be for long. Ja, tak. Det lyder da rigtig bekræftende. Jamen, din kone, hun er vist nok i live. Måske ikke så længe, men hun er i live. Jo, tak for hjælpen. Helt sikkert. En ting er sikkert, den custom story her, den virker i hvert fald som om, at den er rigtig, rigtig god, sådan... Modellerne og sådan noget, der er blevet brugt. Hvad fanden i helvede er det? Det er et hjerte? Det må jo nu. Hvad fanden? Musik? Kan I høre det? Sådan noget... gammel gramofon musik. En gammel radio. Nå, for satan da. Og ketchup. Heinz. Lampe. Radioen. Jeg ønsker, jeg kunne tage radio, men så kunne jeg høre musik. Det kan jeg ikke. Kan jeg åbne for den der? Nej. Og det her, det lå godt. Er der noget nede i kummen? Nope. Flyt dig toiletpapir. Er der noget her? Nope. Tomt rum. Oh well. Rigtig, rigtig hyggelig atmosfære der. Ej, for at være helt ærlig, det er faktisk en virkelig, virkelig creepy custom story her. Det er faktisk rigtig, rigtig godt lavet, lige sådan... umiddelbart. Hey. Fanden har jeg gået ringen? Ej, epic. For satan der.
Kan jeg tage den der? Nej, det kan jeg ikke. Det er jeg ikke. What to do? Okay. Man kunne ikke åbne den her, kunne man? Nej, det kunne man ikke. Bare ved med at holde fat i den her lys ting her. Du skal ikke kaste med den, for satan. Okay. Jo, vi kunne gå herop. Herop har jeg ikke prøvet at være. Okay, tre døre. Den med blod. Den uden blod, eller den uden blod. Jeg tror bare, jeg vælger den uden blod. Det der blod der, det lover ikke så godt. Jeg prøver at se en ny lys ting. Toiletpapir. Ingenting. Det lød som om, der var noget herinde. Var det det? Hallo? Er der noget herinde under alt det her toiletpapir her? Nope. Ej, fuck. Nu kaster jeg også med lyset alt muligt. Der er heller ikke noget her i... Noget her? Nope. Så det snupper den igen. Hop! Hey! Der er en sprøjte, som der ikke kan bruge til noget som helst. Hvad? Hvad med her det sidste? Den er mærkelig. En hest! En fucking hest! Hey! Oh well. Okay, så tager jeg dør nummer 2 uden. What the fuck is that? Hvor blev mit lys af? Kom jeg ikke til at smide den anden herom? Jo. Come on. Tag den. Hey. Tag den. Nej, Lasse. Hvor er du dum. Satan da. Så skubber jeg til den. Og glitch er spillet! Stop! Sådan der, så er vi tilbage igen. Det hele det glitchede simpelthen. Og jeg kunne ikke komme op i det der badkar der. Satans, det badkar! Til gengæld, da der var meget, jeg lige hørte. Sådan så ved den der cutscene der igen, så siger hun rent faktisk the syringe they used, it hurts. Og det må jo nok være den her så. Så hun må have været her. Min kone, eller hvem fuck hun så end er. Måske er hun en drug addict. Hvad er der herinde? Nej! Pariserhjul. Eller noget. Kan jeg gå ind i den? Hej! Jeg har ingen idé, hvad det skulle gå godt for. Hest! Hej hest! Hest! Nå. Hvor blev mit lys af? Der var det. Nej. Perfekt. Øving hester. Nå. Hvad gemmer sig bag den her der? Endnu et creepy rum. Højre eller venstre? Venstre. Godt valg. Det er creepy herinde. Virkelig creepy. Satan da, fucking flue. Er der noget her? Nope. Hvad er jeg synes det er, det begynder at blive det så creepy. 2006. I know what I have to create here. To get to the heart and the attention, this is the optimum solution. I, Hudim Sherm, have perfect means to create desire and feelings. However, this drink is not finished yet. To get the results I need to do more research. Okay. Fuck! Undskyld, det var ikke mig. Det gjorde det. Den er musik der. Den fucking musik. Skub!
Er der noget herinde? Tallerken og shit. Hest! Noget her? Nope. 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 Hvad fanden er konflikt på sengen? Er der noget under sengen? Nope. Nope. Oh fuck. This door is locked, but I think there was a secret way into the room. It may even be in the same hallway. Ja, det er jo så nok den vej, som der lige har taget lige her før. Men hvad fanden skal jeg overhovedet han? Der er jo ikke noget han. Så hvad er meningen med det, helt præcis? Måske er der noget under... Eller var der noget ved den her... ting, der var jeg valgte, og nu kan jeg så ikke få fat i det. Det håber jeg bedre til, at... Der ikke var. Nu har jeg i hvert fald været derinde. Der var ikke noget. Hvad fanden er det her? Kan stille lyset her. Åben her, der er sikkert en tænderboks her. Og så... Er der så min biografsal herinde? Så hey, den her. Der er det din plads her, sidder du. Og så vil jeg sidde ved siden af dig, og så... Lad os se film. Hest! Vi skal da have hesten. Hest! Hej hest. Ups. Undskyld. Væk. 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 Jeg tænker lidt om de der heste der, de spiller nogen som helst rolle. Fucking horses. Hush. Hush. Chesh. Oh well. Der så ikke ud til at være noget. AAAAAAH! Hvad er du? Hvad er du? Hvad er du for en? Stop these games! What? Which games? Du er syg på den. Du er syg på den. Syg på den. Okay, vil du have, lad os hente en hest til hende. Lad os finde hesten. Hvor fanden er hesten? Hvad du er hesten? Der er hesten. Lad os give en hest. Piger kan godt lide heste, right? Here, have a horse. Owned! Ah, okay. Fanden, du har nu med lys. Hallo, Mr. Light! Nå. Jeg har bare den mistet mit lys. Så må jeg klare munden. Det ved jeg sgu da ikke! I don't know! Er der overhovedet noget herinde? Nej. Måske en stol, jeg kan bruge til at skubbe hende væk. DØØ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 Ø
Hop over hende! Super Mario style! Hvad? Hello, dear victim. Du var her jo lige før. What the fuck? Du var jo død lige før. Og her er der endnu en syringe. Det her, det er så fucked up. Jeg har ingen idé. Hvad fanden er der foregår, to be honest? Kom jeg til at sådan tage dørene i forkert rækkefølge? Var det meningen, at først kunne have set hende død, så der var, at hun levede, eller? Er det fordi, der er flere af hende, der render rundt, og så skal jeg prøve at finde den ægte, eller? Hvad sker der? What's happening? Pinkless. Yay.
Okay. Noget her? Nope, noget? Nej. Jo, der var sgu noget. Nej, det var det ikke. Derp. Heller ikke noget her. Picked up. Hvad i verden er det? Nej, det er svart. Og what the fuck? Og what the fuck? Er der noget heroppe? Nej. Bør jeg kan gå til side. Men der er ikke noget bagved dem, så. Hey. Hvor bliver mit lys af? Der er mit lys. Hallo! Kan jeg bruge den på hende? Altså ikke lyset selvfølgelig. Den her. Her ed den her medaljon. Nå. Ja. Hey, tag lyset. Ja det! Ja. Vi gemmer den her dog. Så tager vi... Nej! Nej, tag den. Arr. Det ser da helt sikkert creepy ud, det her. Armor shit. Hey, det tænker han. Hvad i alverden er det? En hest! Jeg har på fornemmelsen af den her pine, der hun godt kan lide heste. Og sådan... Get. Og en arm, ben eller andet. Unødvendige ting. Hvad fanden? Der er en pære. Ja. Så... Du skulle da ikke være med herinde. Tør jeg gå ud, fordi jeg er bange for monster, er du? Der var hun! Jeg fandt hende. Hey. Don't hate. Come on, young fella. Shoot. Hold din kæft. Så kræfter mig ikke tro, du er noget. Hvad er det overhovedet for en? Jeg tror bare, jeg går den her vej her. Det er da roligt. She won't notice anything. Kan måske bruge den her? No object to use item. Pick! Nå, Nå, så går ud fra, så må jeg tage den dobbelt op på. I want to play a game with you. Put okay. The 5 horses on this table and I will give you a reward. I have hidden them in the next rooms. Nå, ved du hvad, så havde jeg sgu ret med de der fucking heste der. De skal være han. Hvorfor tog jeg ikke den her dør her først? Prøv at se det her, det skulle... Oh my god! Best day ever! My name is Twilight Sparkle, my name is Twilight, ja. Der ligger bare Twilight her. Hvad fanden er der galt med hendes? Oh well. Ja. Okay. Vi skal finde nogle hestetænder. I hvert fald. Så. Let's go look for some horses. Der var en her. I found a horse. Up. Det var det her bord her, der var sgu lidt på, ikke? Gå sådan der. Noget herinde. Ja. Yeah. What the fuck? Ah, Twilight! Nej, du skal stå op. Upside down, okay. This little girl wants to play a game with you. Maybe it's for the key to the wellness chamber. Try to find the wooden horses and put them on a table. You don't say. I didn't fucking notice that shit. Ved du hvad? Det skider jeg på. Twilight, du kommer med mig. Kom nu, Twilight. Move faster, Twilight. Nej, Twilight, for satan. Jeg har brug for dig, du skal beskytte mig fra... Ah!
Beskyt mig for alle de onde monster, der prøver at nakke mig. Prøv at se, det er derfor, at Twilight, hun er bedst pony. Prøv at se, fordi Fluttershy, hun prøver at dræbe mig. Fluttershy, derimod, er bare sød. Og prøver at beskytte mig for onde monster. Og shit. Det her. Har du en hest til mig? Nej, det gør jeg. Hvad er en hest han? Horsh. Horsh. Hello, horsh. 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 Hello, horsh. Horsh. Nope. Nope. Ah! Fuck. Twilight, help me. Ah! Twilight! Angry! Nej, fuck af, jeg gider ikke lege med dig. I don't fucking know. Nu dør du. Nej. Kom væk. I don't fucking know. Kom, Twilight, lad os løbe. Come on, Twilight. Løb! Løb! Er der en hest her nogen steder? Det er ikke umiddelbart. Har Twilight? Der er også en hest her. Men nå nej, den kaster vi jo på. Den der monster. Hop! Hop! Hvad har du gjort af min hest? Right. Fuck det her. Fuck det her. Fuck det her. Det ved jeg ikke, men nu stjæler jeg Twilight's pakken. Twilight, det er ikke et godt tidspunkt at sidde fast i muren. Twilight, nej. Twilight. Twilight. Nu flipper mit spil ud. What the fuck? Ja. Ved du hvad, lad os bare sige, at det her det var del nummer 1. For at være helt ærlig, så ved jeg ikke rigtig, hvad det er, jeg skal sige. Men spillet flipper ud lige nu. Vi har så nært det her afsnit her, at piger, de godt kan lide heste. Og Twilight Sparkle, det er altid godt. Og man ikke må putte Twilight Sparkle ind i en væg, der får et spil til at flippe helt ud. Ja, helt ud simpelthen. Og jeg tror bare, at jeg starter den her custom story her for ny, hvis det er, at det laver en del 2. Men lad os sige, bare 30 sekunder. Bare 30 sekunder, så fortsætter den her historie her, fordi den virker faktisk rigtig, rigtig awesome, og jeg vil rigtig, rigtig gerne ind i den. Men jeg ved ikke, om I gerne vil have det, så lad os bare sige 30 sekunder, så spiller jeg videre. Så like den her video her, hvis det var, I godt kunne lide den. Favorite den. Det er også ret lækkert. Og selvfølgelig, subscribe til min YouTube-channel, hvis I elsker lækkert godt dansk gameplay. Med det sagt, så har jeg ikke så meget mere andet at sige, andet end mit spil, der fucker op. Men ja, pop up, folks.